episode af Brug din tablet. Her vil vi kigge på et billede, hvor der er noget tekst i. Jeg har fået det med mail, og jeg klikker på billedet. Og så sender jeg billedet videre til Google Keeps. Det betyder, at jeg opretter en note, hvor billedet er i. Jeg skriver lidt om, hvad det er for noget, jeg sender til Keeps. Men det er nu ikke så vigtigt. Så er der det der med, hvad for et keyboard der er, og jeg laver det om til et dansk keyboard lige om et øjeblik. Sådan. Og det jeg bare gør, det er, at jeg tager bare billedet og gemmer det over som en note i Google Keeps. Der kan man nemlig lave noget sjovt med dem. Det viser jeg lige om lidt. Og husk på, vi er på en iPad. Det vil se lige sådan ud på et Android system. Nu kan vi se, at vi har fået teksten eller billedet over. Og her kan vi se, hvad vi kan gøre ved det billede. Og desværre kan vi ikke gøre rigtig noget. Så jeg prøver at kigge lidt mere på, hvad man kan. Man kan slette, og man kan lave en kopi, og man kan sende, og man kan sætte farver eller etiketter på. Det er faktisk ikke det, jeg ved, fordi jeg har set, at man kan få Keeps til at genkende den tekst, der står på billedet. Så når man bruger appen Keep, så kan man altså ikke lave det, jeg gerne ville. Så derfor gør jeg det nu, at jeg starter en browser op. Og den browser er Chrome. Og så går jeg op til Keeps på nøjagtig samme måde, som man normalt gør, man logger ind. Og den note, jeg har oprettet med min app, er selvfølgelig her. Og nu kan vi se, at når jeg klikker ned på de tre pile, så er der noget, der hedder vælg billedtekst. Og bare med et klik, så har jeg hele billedteksten foran mig. Der er selvfølgelig små fejl i, men hvis man kigger billedet efter, er billedet heller ikke helt perfekt. Teksten står måske lidt skævt og lignende. Det jeg gør nu, det er, at jeg går tilbage til min app. Og så ser jeg, hvad der sker i appen, og jeg scroller lige ned. Og her kan man så se, at det, som jeg lavede med Google Keeps i browseren, er nu at genfinde under appen. Så selve appen kan noget, den er smart og den er hurtig, men den kan altså ikke lave det her med at genkende den tekst, der står på billedet. Til det kræver det, at man lige går rundt omkring Chrome og går op til sin Google Keeps og der laver konverteringen.